Ja. Det er også fedt. Det er fedt, det bare bliver nemmere. Ja. Men det er der jo næsten med det der program, der, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det kan man også i CS. Også bare den nyere generation. Sådan en som Bastian, han lærte bare at downloade og crack spil. Ikke sådan store spil, men bare sådan nogle små ting, du ved. Det gjorde han bare sådan før han var 10 år nærmest.